Hej YouTube, XG5060 her, og i dag vil vi lave en til vlog. Det er fordi, at vi skulle lave den her foreningsbane, og det er faktisk i dag, det er fredag, men vi har ikke fået optaget noget, fordi vi kunne ikke finde ud af det. Altså ikke med, vi kunne ikke finde ud af, altså vi kunne godt finde ud af at bygge den, men vi har ikke prøvet, fordi vi havde ikke tid der, fordi der var sådan noget på skolen. Men det er 1. december i morgen, så der kommer julekalender ud, og så har vi aftalt efter julekalenderen, der kommer, der foreningsbanen ud, og det er faktisk ned i dag. Så det kommer ud efter 30 dage, nej, 25 dage, og så har jeg ikke så meget andet at sige. Ses YouTube. Hej.